April hernede i Tistrup Vandlæg, og klokken den er jo omkring 11, og jeg står her med Bent, og Bent han har en hold omkring, så de er 9 stykker hernede i dag og skal gøre påskerengøring. Hvordan ser det ud, Bent? Det ser egentlig godt ud. Ja. Vi hygger os jo mad, og det er jo god vejr, og så vi skal have stenmæl rundt om vores grill herovre, og stier skulle lige repareres lidt, og de bliver revn, og hytter, de bliver gjort ren og sådan lidt forskelligt. Hvordan ser det ud? Hvordan ser det ud nu her, hvor foråret den er ved at slå rigtig godt igennem? Ser det godt ud, at det rimelig holdt her over vinter? Hvad for hårdt ved? Nej, det har faktisk ikke. Det har det egentlig ikke. Det var sådan lige ved at være lidt hårdt ved over præsending der over plads her. Ja. Så stramte vi vejer lidt op og sørgede for at få sne ned, fordi det vejer jo. Ja. Så er der sgu egentlig sket noget her i vinter. Det er der, så det er en regulær at gå til. Så man kan sige, at det er en rimelig god form hernede? Ja, det synes jeg. Jeg kan se, at I graver en del over ved grillet over. Hvad er de ved at lave? Jamen det er der, vi skal have lagt stenmæl rundt om. Ja. Sådan det ser lidt indbydende ud. Og sådan det kommer i niveau? Ja, lige præcis. Op med betonklods der. Altså op i højde med betonklods. Ja. Som grillen står på. Men, så det bliver så meget uældig der. Men skal vi lige opfordre, hvis der sidder andre derinde og godt og kunne tænke sig at komme ud og få noget natur og frisk luft, så kan de jo bare henvende sig til jer, hvis de vil hjælpe lidt til. Jo, lige præcis. Alle er velkomne. Ja. Alle kan noget. Det er bare alle, der ved det. Nej. Så det er...